Har du også prøvet at brænde dine fingre på strygejernet, så har vi bare fundet en smart nyt. Vi har fået sådan nogle fingerbeskytter, som er lige til at sætte på dine fingre. Og så laver de et materiale, som afviser varmen. Og samtidig har de også sådan et godt grip. Så for eksempel, når jeg bruger det sammen med strygelinealen, så kan jeg holde mit stof på plads, og jeg kan gå helt tæt på mine fingre uden problemer. Uden at brænde nallerne. Det er da bare super rart.